Smuk. Okay, hvad så altså? I dag der er vi på en Honda... Nej, hvad hedder det? Skyteam DAX. Som er sådan en sjov lille kineser. Oi, oi, oi. Og vi skal jo se lidt på, hvad den kan og sådan noget der. Og det den egentlig kan, det er, at den kan køre 30 præcist, og så dør den. Så det er jo smukt. Men den er egentlig faktisk, altså... Nu var der lige et kort klip, hvor jeg kørte på den i en anden video. Men man sidder faktisk mega godt. Det skulle man ikke tro, når den ikke er så stor, men det gør man faktisk, fordi man kan sidde så meget oprejst. Man sidder rigtig godt, og den kører faktisk også rigtig godt. Det er meget fed knallert, en knallert, der også sådan skaber meget opmærksomhed. Fordi der er, ikke, der er virkelig ikke mange, der har dem her. Der er kun, ja, jeg ved ikke, Dagshoppen og Køler, tror jeg. Og forhandler af Skyteam og sådan noget der. De mærker. Så det synes jeg, det er fedt. At der er nogen, der kører på sådan nogle her. Og hvis I ikke allerede ved det, så er det jo en kopi af Honda DAX. Som en knaller, der var meget populær for nogle år siden. Hvilken vej skal vi? Okay. Hvad? Den hugger bare lidt. Bop, bop. Okay, så som I nok kan se, den er sådan meget, meget, meget langsom. Men der kan man jo så vælge at skifte CD'i. For at den tager nogle flere omdrejninger, men så kører den jo også for hurtigt. Men det vil helt sikkert være sjovere med ubegrænset CD'i, fordi så kunne man lige køre den ud i gearne, fordi man skal fandme skifte hurtigt. Nyprisen på dem er faktisk rimelig høj. Så ja, det er også en ting, man lige skal huske. Men nu er vi i hvert fald på vej over mod McDonald's. Jeg har faktisk ikke, jeg har jo ikke telefonretter på den her, så det er lidt svært at snakke om sådan med de ting der vi skal se på. Men alt i alt, altså det er jo en rigtig fin knallert, men en ting som jeg i hvert fald kan sige, det er at hvis I har sådan en her, I skal huske på at det er kinesisk, så og sådan noget der, så de ruster sådan rimelig hurtigt i forhold til for eksempel en Hot 50. Jeg ved godt, at Hot 50 det er lavet i Taiwan, som egentlig også er derhenne af, ikke? Men de her, de skal have noget kærlighed, de skal vaskes, de skal ikke ud i salt og sådan noget. Så det er sådan rigtig sådan op i sommerhuset, køre lidt rundt, knallert-agtigt. Sådan en, man kun kører på, når det er godt vejr, vil jeg sige. Man kan jo selvfølgelig også godt tage den ud i andet vejr, men i hvert fald sådan overordnet set, så hvis jeg havde sådan en her, så ville jeg passe rigtig meget på den. Også fordi, at Det kan godt være lidt svært at få dele til dem. Ligesom Motrak, det havde jeg også. Motrak og Yamazaki. Og så, der er ikke nogen fodvideo på. Fordi at det er meget ansvarlige Brian. Der er den her, han kom til at køre ind i en stolpe. Med den fodvideo der, så det var jo ikke så heldigt. I må også undskylde, at det er lidt tid siden, jeg lige har uploadet min. Der er sgu ret meget med det her corona. Man skal lave sin hverdag ret meget om. Så det er derfor, jeg lige er ved at få det til at hænge sammen. Også med YouTube og sådan noget der. He is quick, he is fast. Great success! Hvis I ikke allerede ved, hvem det er, så er det Jago Zizi. Og han er begyndt at lægge rigtig meget op på hans kanal, så det må jeg også gerne gå ind lige og følge. Der er et link i beskrivelsen. Fordi nu han jo også med. Hvilket han nærmest altid er, men i hvert fald. Fuck yeah. I må også meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvilken knaller I gerne vil have, jeg skal prøve at teste næste gang i den her serie, og også om I har nogle andre idéer, jeg kan lave, især gerne nogle idéer til, hvad jeg kan lave hjemmefra, hvis der er noget, I gerne vil se. Fordi at jeg vil helst undgå at skulle få meget ud. Så jeg har tænkt mig at lave sådan nogle værkstedsvideoer.
i hvert fald. Men nu må vi jo lige se, hvad det bliver til. Men jeg vil gerne videre, bygge videre på den stalker der. Og så en hot, jeg har liggende, hvis der er. Altså, I må i hvert fald meget gerne skrive, hvad I har af idéer nede i kommentarfeltet, så vil jeg i hvert fald blive rigtig glad. Fordi jeg skal også kunne finde på nogle ting at lave. Og jo, det er en ny hot, den der. Det er ikke hans anden eller andre skjold. Det er en anden hot. Han købte en Pugmaxi, og så har han byttet Pugmaxi til den der hot. Det er en fed hot. Også en ting, der er værd at huske, altså det er som sagt CDI, så man skal skifte meget hurtigt. Så jeg vil sige, hvis man skal køre lovligt og køre meget sådan i byen på den her, så kan det godt blive lidt upraktisk, det skal I være opmærksom på. Fordi hvis I ser her, I kan se her, der skal jeg allerede skifte. Og det er sådan, hvis man skal gøre det meget, så kan man godt blive lidt irriteret over det, tror jeg. Det med, at man skal skifte så meget, hvis man kører i byen, men hvis man skal køre lidt længere, så er det jo fint. Men det er i hvert fald en ting, man lige skal huske på, hvis man vælger at køre på sådan en her lovligt. Altså de 30 km i timen, man godt må køre. En CDI-begrænser, den gør jo egentlig bare sådan, at man ikke kan komme højere i omdrejningerne. Og det er derfor, at den så stopper sådan meget bræt, som om at den nærmest bare slår fra, så vil den ikke køre hurtigere. Og det gør den ikke kun i sidste gear, det gør den i alle gearne, så man kan ikke rigtig sådan køre den ud i gearne, som I kan se her, og så hakker den bare nu. Så jeg vil sige, det er sådan en rigtig sommerhusknallert, den her. I forhold til mange andre. Fordi for eksempel en scooter er jo meget praktisk til hverdagskørsel, hvor den her er lidt bedre til sådan, når vejret er godt, og man lige har lyst til de her trillingtur med vennerne, eller ned til købmanden, eller supermarkedet, eller hvad fanden det nu er, ikke? Der kan I se, min hot, den kører lige slut 30'erne, ikke? Jeg kan godt se, at jeg kører lige fra den her, når den her den kører 30. Det kan man godt blive lidt trist over, når man sidder på den her. Jeg regner også med, at Jakob han lægger en video ud for det her. Den kan I også se. Han har lige ramt 250 subs. Så det går jo fremad. Man giver ham en masse kærlighed, fordi han arbejder fandme hårdt på at få smidt noget op i øjeblikket. Fuck! Brian! Okay, så vi er snart ved at være hjemme, og jeg har min telefonholder her, så at vi kan snakke lidt om den SkyTeam DAX der. Og vi kan også starte ud med plads til bagage, og der kan jeg så sige, at der er intet nærmest. Under sædet er der nærmest intet, og der er ikke rigtig noget. Man kan måske lave sidetasker, men den er ikke rigtig stor nok til det, så... Den kan kun få en 1 ud af 5. Og så... Kilometer på literen. Der kan jeg så sige, at der kører de nærmest for evigt. En ting er, at det er en 4-takt, den anden ting er, at den er med gear. Og når man den er med gear, så kan man bare holde den i lave omdrejninger, og det gør den jo automatisk på grund af den begrænser, den har. Så de kører super fint på literen, og det ved jeg. Det er 4-takt. Meget nemt der. Og komfort, altså ja, så kan vi også sige kilometer på literen, det er så 5 ud af 5. Og komforten, det er også, der vil jeg faktisk også give den en 5 ud af 5, fordi at jeg er meget overrasket over, hvor godt man sidder. Det er den position, man sådan får med benene sådan lidt fremme, de er ikke sådan, som sådan lige nedenunder en. Så man kan sådan sidde med benene i sådan en dejlig 90 graders stilling. Og det skulle man ikke tro, man kunne. Men altså, første gang jeg tog den, så tænkte jeg, hold kæft, det ser ubehageligt ud, fordi den er så lille. Men jeg synes faktisk, det er super fornuftigt. Så 5 ud af 5 til komfort og styling. Og
ja, styling, der vil jeg sige, at det er en rigtig fed knaller, som skaber meget opmærksomhed. Og derfor så vil jeg gerne give den en 5 ud af 5 på den. Fordi jeg synes, det er en rigtig fed knaller i sig selv, men det er så selvfølgelig min personlige mening. Jeg vil rigtig gerne se nogle flere, sådan nogle maskiner der kører rundt. Tuning og værkstedsarbejde. Tuning, der kan man vælge at gøre det, at man laver engine swap til 125 kubik, fordi at ophænget det går simpelthen lige over. Eller også så kan man bare skifte CD'en til en ubegrænset, sådan at den kan køre længere ud i omdrejningerne. Så jeg vil sige, altså, når man bare kan lave engine swap, så er det jo ikke så svært. Så smider man simpelthen bare en større motor i, hvor man bare skifter hele motoren. Og det kan man sagtens, fordi at det er jo bare kinesere motorer, de har det samme ophæng. Så man kan også bare tage den som fra en pitbike, som f.eks. den jeg havde. Så tuning og værkstedsarbejde, der vil jeg sige, altså, problemet det er, der er ikke helt så mange, der ved, hvordan man skruer i dem til gengæld. Og det er ret svært at få reserve det i, så det trækker lidt ned. Så vi kan jo faktisk lige dele den op i to, og så sige, tuning, altså det er sådan, det vil sige, det er pillebegrænsninger, og så i stedet for at lave 70 kubik, man kan også godt lave 70 kubik på den, men jeg vil jo hellere, at du ved, lave engine swap. Men der vil jeg sige, det er lidt sværere at gøre. Så tuning, den får en 4 ud af 5, og så deler vi den op som værkstedsarbejde. Den vil jeg simpelthen give en 1 ud af 5, fordi jeg har haft den op hos en af de forhandlere der, hvor min Motrac for eksempel stod meget længe, så hvis man ikke selv kan finde ud af at lave det, så er det ikke så fedt. Og der er ikke så mange, altså der er ikke helt så mange, som kan skrue på sådan en, især heller ikke, når det er sværere at få reservedele. Anskaffelse og pris, der vil jeg sige, at den er meget dyr. Hold da kæft. Man skal i hvert fald kun gå ud og investere i sådan en, hvis man har nogle gode penge til det. Og man, altså, fordi det er ikke en billig knallert i forhold til, ja, hvor meget vedligeholdelse der er og sådan noget. Og sådan kvaliteten i sig selv, hvis man kan sige sådan. Altså man skal passe mere på dem. Og ja, holdbarhed og kvalitet, der vil jeg sige, de er slet ikke så dårlig kvalitet, som folk kan finde på at sige, de er. Men jeg vil så også sige, at man godt kan mærke, det fik jeg så heller ikke sagt med VGA, men altså, det er sådan, man kan godt mærke det på nogle punkter. Det med, at de ruster lidt lettere, og de måske ikke er, altså, der er lidt mere vedligeholdelse der. I hvert fald, så anskaffelse og pris, nej, hvad fanden, så holdbarheden og kvaliteten, den vil jeg give en af nærmest, tror jeg, fordi det burde jeg nok også have gjort med VGA'en, men altså VGA'en, jeg synes stadigvæk, at de holder bedre, og de ligesom er bedre til de danske forhold. Fordi at, selvfølgelig, altså sådan en der Sky Team Dax, der, hvis man bare kører med den i godt vejr, jamen så skal den jo nok holde. Det er først, hvis du tager den ud i det dårlige danske vejr, og det har alle knaller svært ved, men jeg har jo også haft sådan en kineser der. Og med erfaring, der kan jeg sige, at de ikke er helt så gode til de danske forhold med salt og sådan noget. Så nu kommer der lige et samlet gennemsnit, og så er det egentlig det for den her video. Fordi nu er vi også ved at være hjemme, vi skal hjem og hygge os her i karantæne. Ja, mand, du havde fucking fart på. Nå, men så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I nåede den her video. Og I må gerne like og subscribe. Eventuelt dele video med jeres venner, hvis I kunne lide den. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Vi ses. Hej. Du ser godt ud på den, Mister. For all I know, what changed things got high hopes. I got lost on the way, I can't go back now.